Hej, jeg skal snakke om 10 i anden uafhængighed. Og det er en metode til at undersøge i et datasæt, om en række variabler er afhængige eller uafhængige af hinanden. Og det kunne for eksempel være, hvis man har undersøgt, hvor mange der går ind for abort, fri abort eller sådan noget lignende. Så om mænd og kvinder har de samme holdninger om det her emne. Så det er typisk ved spørgeskemaundersøgelser, kan man sige mere generelt. Og jeg vil gennemgå 10 i anden ved at gennemgå et eksempel. Og i det her eksempel, der forestiller jeg mig, at der er 500 personer, der er blevet spurgt, om de går ind for ændrede åbningstider i Valby svømmehal. Og heroppe, der ser vi nogle værdier for henholdsvis mænd og kvinders svar, om de er for, imod, eller om de ikke ved det. Og så yderligere er der summen af mænd og kvinder, samt summen af hver svar. Og ud fra det her, så kan man starte med at sige, at der er 2 frihedsgrader, fordi af de 6 værdier her med svarene, der vil det kræve 2 værdier, før vi kan udfylde de andre. Så man siger, at der er 2 frihedsgrader. Men så for at undersøge, om det har betydning, om man er mand eller kvinde for svaret, så opstiller jeg først en hypotese, kaldet en nulhypotese. Og det er altså en hypotese, der er sådan givet, at der ikke er nogen afvigelse. Og til den, der siger vi, at der er ingen sammenhæng mellem mænd og kvinders indstilling, eller mere kort formuleret, at de 2 variabler er uafhængige. For at undersøge, om den her hypotese den er sand, så udregner vi først nogle forventede værdier, givet at den passer. Og det kan man gøre ud fra summen af kvinder og mænd, samt ud fra summen af svar for hver mulighed. Og ved at beregne det, så får jeg værdierne for de forventede værdier, at der burde være 140,4 kvinder, der har svaret for, og 78,7, der har svaret imod, og 44,9, der har svaret ved ikke. Mens der burde være 125,6, der har svaret for af mændene, og 70,3, der har svaret imod, og 40,1, der har svaret ved ikke. Og så for at finde ud af, hvor meget de her tal de afviger fra hinanden, så finder jeg det, der hedder teststørrelsen Q, som er defineret ved de observerede værdier minus den forventede i anden divideret med den forventede. Og det er for hver af de her 6 værdier, så gør man det for hver af dem, og så lægger man dem altså sammen for dem alle sammen. Og så i det her eksempel, der får vi så en Q-værdi på 7,3. Og jo større Q-værdien er, jo mere afviger de 2 tal fra hinanden. Og så for at undersøge, om man så kan bruge hypotesen eller ej, så evaluerer vi den i en 10 i anden fordeling med 2 frihedsgrader. Og for at gøre det, der opstiller vi først et signifikansniveau, hvilket man typisk sætter til 5%. Og signifikansniveauet, det er det er den grænse for, hvornår vi forkaster hypotesen. Og her der vil det altså sige, at hvis vi har et signifikansniveau på 5%, så betyder det, at sandsynligheden for at få vores resultat skal være 5%, eller at sandsynligheden er over 5% eller derunder for at få det resultat, vi så får. Og den værdi, som er grænsen, hvor vi så må forkaste vores hypotese, den kaldes så
den kritiske værdi for Q-værdien. Og den kan vi så finde ved hjælp af sandsynlighedslommeregneren i GeoGebra. Og det har jeg gjort på forhånd, og man kan se cirka, hvad GeoGebra afbilder her. Og der har jeg indsat, at der er 2 frihedsgrader, og at signifikansniveauet er 5%. Og så får jeg en kritisk værdi på 5,9915. Det vil altså sige, at hypotesen er sand for et signifikansniveau på 5%, hvis Q-værdien den er under 5,9915. Men da vi fik en Q-værdi på 7,3, så må man altså konstatere, at hypotesen må forkastes. Og her der skal det lige siges, at man i Chi-anden-uafhængighed ikke tager højde for, om hypotesen virkelig er sand, på trods af, at den ligger i de 5% mest usandsynlige svar. Men det er en måde at sådan give et indblik i sandsynligheden i hvert fald. Så yderligere, så kan man så finde det, der hedder p-værdien, som er den værdi, det er et procenttal, som er sandsynligheden for at få vores givne teststørrelse Q, eller noget, der er mere usandsynligt. Og det gør man igen ved hjælp af sandsynlighedslommeregneren. Det svarer i virkeligheden til at slå det op i en tabel. Men her der indsætter man så bare vores teststørrelse Q her. Og så får man et procenttal, hvilket giver en p-værdi på 2,6% for den her, for de her svar. Og det vil så sige, at sandsynligheden, at der er 2,6% sandsynlighed, 2,6% sandsynlighed, 2,6% chances sandsynlighed for at få et tal, der er der giver den her værdi, en p-værdi, der afviger lige så meget som vores, eller mere. Hvilket er relativt lavt, og derfor må vi også forkaste hypotesen, ligesom man også kunne se før. Og altid må man forkaste hypotesen om, at der er uafhængighed mellem 2 variabler. Det var sådan det. Okay, fuck.